Så er det blevet tid til en opdatering fra vores butik. Vi er ikke blevet helt færdige endnu, men vi har arbejdet et døgndrift for at få den til at se nogenlunde ud. Vi mangler stadigvæk at få strøm og så videre, men der er der sket et par ting og sager. Lad os gå indenfor. Her har vi indgang, og som man kan se, så har vi fået vores podier lavet, og lamper hængt op, og så videre og så videre. Det begynder at ligne det, vi har forestillet os, det skal ligne. I slutresultatet, vi har fået sat tapet op, som er sådan noget struktureret tapet fra Maharam Kvadrat, og sat vores mødebords ting op her fra Fritz Hansen med Oxford-stolene med stof fra tøjdesigneren Paul Smith. Igen er det stof fra Maharam Kvadrat. Vi er ikke helt færdige her. De par ledninger, der skal trækkes. Men det hjælper på det. Igen har vi har de her podier, og vi har fået gulvtæpper på. Alt sammen fra egetæpper i Danmark. Alt vores BO-udstyr er blevet installeret. I det her tilfælde BioLab 9 og BioVision 12. Og med BioSound 5. Som var det sidste, jeg var med til at arbejde på, inden jeg forlod Bixen. En Anders Hermansen design og Oliver Wallington idé og koncept fra Idéfabrikken. Det er fantastisk. Mekanik. Ham Anders, han kender noget med mekanik. Det er Poulter sofa, hedder den, fra Vitra. Vitra bord også. Og rustfri stålbord. Også fra Vitra. Med en blanding af Eames og og så nogle Paul Kjærholm stole og en anden Fritz Hansen stol. Over i baggrunden så ser jeg miniskyld og PH50 lamperne fra Louis Poulsen. Og alle vores forskellige sygerstolen i forskellige finishes og farver. De her coconut stol fra Vitra, som jeg synes er rigtig, rigtig fine også. Og alle vores lamper fra Louis Poulsen er sat op. Werner Panton. Og så har vi det her fantastiske setup med Paul Kjærholm møbler om BioVision 7. Alt sammen noget, der er bare en klasse for sig selv. Et flot tæppe for egetæpper. Men altså, de detaljer på de her møbler er simpelthen så fantastiske. Den måde, de er svejset sammen på, den måde, det er lavet på, altså, det er simpelthen så lækkert. Og det samme kan man sige om, altså, og det er derfor det her fjernsyn, det står, den måde, som de her BO-apparater, de er lavet på, den måde, som mekanikken er sådan en lille detalje, som at de er børstet, at det her stykke aluminium er børstet på langs, og det her på tværs, for at alle linjerne skal følges ad. Jamen altså, det er bare lækkert. Det er bare lækkert. Det er ikke billigt, de her møbler. Men altså, man må jo. Jeg har heldigvis lov til at beundre dem på daglig basis nu, og det fryder mig. Ham Paul Kjærholm, han kunne også noget med mekanik, må man sige. BioSound 4. Og her har vi så vores Crestron-paneler. Ja, vi har så jo
Jeg kan ikke vise, hvordan det virker, men vi har ingen strøm. Vi har lidt lys, fordi jeg trækker strøm ud fra gangen af, men altså meningen er, at vi får de her paneler. Her sidder der en keypad her, og så sidder der et større touchpanel længere nede ved siden af vores Beovision 12 dernede. Meningen er, at alt det selvfølgelig er automatiseret herinde, så vi kan demonstrere home automation til det fuldeste. Og når jeg er færdig med den her video, så skal jeg til at hænge gardiner op, motoriserede gardiner op over i de her vinduer her, og nede i den anden ende bliver der et motoriseret gardine. De her nede, det er så rullegardiner, motoriserede rullegardiner. Igen, et BO setup, det er så en Beovision 11 55 tommer med space-stolene for Fritz Hansen, igen en polstersofa, og så den her fantastiske stol fra Eames, brødrene i USA, lavet af Vitra, og det er sgu lækkert. Det er lækkert. Et par Oxford-stol. Og vores kontorområde, igen, vi er jo ikke færdige. Biografen er et lagerrum i øjeblikket, men i løbet af de næste par uger vil det blive omdannet til en rigtig hjemmebiograf med noget lækkert lys og mange andre gode ting. Her er vores ægge-setup på et rundt fluffy tæppe fra igen, og med Beoplay 9, et nyt apparat fra BO, fantastisk stykke møbel i sig selv. Vi spiller på den hver dag herinde. Den er, jamen det er fantastisk, helt utroligt, så godt den spiller. Hænger sammen med koglen. Og så det her Beoplay V1. Igen en Anders Samuelsen designer. Altså, jeg synes bare, se, den hænger i loftet i sådan nogle. Der var lige 30 tilbage. Og fordi vi har 4 meter til loftet herinde, så ja, den gør sig godt i sådan et setup her, hvor man kan læne sig tilbage i sit æg, og så nyde sit hængende tv, og de detaljer, der er omkring Anders' design er, jamen, altså, det er virkelig, altså beslaget i sig selv er jo super lækkert, og tv'en er jo flot. Det minder mig om en af mine yndlingsdetaljer ved alle BO-produkterne. Det er volumenknappen på Beolab 2000, som Anders også designede. Det er stadigvæk en af mine yndlingsfeatures. Fagnesofa, her har vi vi skal på messe om en uges tid, og der har vi et gulvtæp fra igen, som vi skal have med derud, og så er det andet gulvtæp der ind til biografen. Paul Kjærholm. Marmorbord med myrestole. Og et tæppe fra Ege, som er designet af en indisk designer. Det er noget, der er en god historie hernede, hvor vi har mange indere blandt vores kunder. Så det var det. En lille hurtig opdatering fra Icon House, som det ser ud nu. Men der kommer nok en video om 2-3 uger, hvor vi er blevet helt færdige. Og der er stadigvæk et par spændende ting, som ikke er set endnu, som I kan se i den næste video, når vi er helt færdige.